Hey, det er Paul DC. Det er Rolf julekalender. Det er vi lytte alle befalinger. Det er en hemmelig kasse. Kan I se mine fingre? Der står her om bagved. Lad os prøve at grave ned og se, om jeg kan sige et eller andet intelligent. Om den her fucker. Kæft, mand. Åh, oh, hold nu kæft. Okay, den her vinyl, den vejer simpelthen et ondt over. Det er meget lang tid siden, jeg har holdt en vinyl i hænderne, som er så tung. Det er Tupac, All Eyes on Me. Og så er det en utrolig mange siders vinyl. 4 dobbelt vinyl, ser det ud til, eller hvad? Det var ret sindssygt. Hold kæft, hvor den tung. Jamen, det er fedt. Altså, det er ikke fordi, jeg slap. Den er bare tung i forhold til andre vinyler. Det her er jo, som jeg ser det i hvert fald nok, et af Tupacs mest anerkendte og bedste albums. Jeg ved ikke så meget om Tupac, som mange andre gør. Men jeg ved da, at han er en ekstremt vigtig rapper for West Coast hiphop, især lige der i midt-90'erne, hvor det gik løs, mens der stadigvæk var liv i manden. Han har udgivet rigtig mange plader, også rigtig mange efter han døde, men All Eyes on Me, det er altså, det er spækket med gode sager. Jamen, det er jo kræftet med bare, altså, man behøver ikke at vide så meget, vil jeg sige, om Tupac for at se, at her er der altså, her er spækket med godter. Jeg ved slet ikke, hvor vi skal starte. Hvis jeg nu skal anbefale noget, jeg har lyst til bare at anbefale titeltracket. Det er jo super, super vildt. California Love, kunne man også sige. Der er rigtig meget godt. Tupac, All Eyes on Me. Endelig. Det er meget sjældent, vi har den her på lager, men den er der altså nu. Så det er dagens anbefaling.